Der er tilbage af denne semifinale i Super for Micke Nielsen er kommet stærkt her i 10. omgang, men forivrer sig. Sådan, Micke. Den går igennem på regner igen. Kom nu, Micke. Følg op. 44 sekunder. Du rammer ham, fang ham der i tårne. Følg ned med ham. Han er ude under tårne. Der er tælling over ham. Det trækker et point fra. 5, 6, 7, 8. Okay. Skal det være afgørende her? En tælling over Müller. Micke følger op. Kom så, Micke. 20 sekunder. Kom nu. Du må ikke lade ham hænge der. Kampen går imellem, så vi kan få en åben fight i de sidste 14 sekunder. Kom så med mesterslaget, Micke. Kom nu. Fejler. Ja, han skubber ham. Han skubber. Det må du ikke, Micke. Ja. Og så lød det befriende Gorgonslag, og de fortsætter. Det var barsk. 2nd of October to share in $100,000 as the Super 4 Cruiserweight Champion. Ladies and gentlemen, your winner and the man fighting Kevin on the 22nd of October by unanimous decision. He hails from Albertslund in Denmark. Ja, Micke Nielsen vinder, og det var i hvert fald til at se, at Nisse Sauerland for en gang skyld ikke vidste, og det var en relativt knepen sejr selvfølgelig hos den sydafrikanske sidedommer, der havde 95-94. Berit Andreasen havde 96-93 til Micke, og den amerikanske dommer 98-91. Det må jeg nok sige.